Hej og velkommen indenfor til det allersidste afsnit af Med kloden i kurven 2021-eksperimentet. Jeg hedder Atal, jeg er 31 år og mor til to små piger, bosat i Herlev, og udover at være radiovært på Nova og på den her podcast, så er jeg også deltager i 2021-eksperimentet, som vi jo har valgt at kalde den her sæson af Med kloden i kurven. Det er en podcast fra Rema 1000, som handler om at gøre en forskel med sin indkøbskurv, men det er også gået hen og blevet til meget mere end det. Det blev til et menneskeforsøg, en dannelsesrejse, og jeg kan uden tvivl sige, at det også blev til et eventyr, som gik hen og forandrede mit liv til det bedre. Da vi først startede det her lidt vanvittige og ambitiøse projekt i starten af året, så var der ikke rigtig nogen af os deltagere, der vidste præcis, hvad vi gik ind til, og hvordan det skulle gå. Og for os, som søsatte projektet, var der også rigtig mange store spørgsmål for, hvordan laver man en reality-podcast om bæredygtighed? Og hvordan gør man det underholdende at snakke om miljø og klima og indkøbskurve? Jeg synes selv, vi er kommet ret godt i mål med at lave en podcast, som er både lærerig, ærlig og personlig. Og det håber jeg i hvert fald også, at du synes. 10 personer og jeg selv sagde jeg til at dedikere et helt år af vores liv på at udfordre os selv og forsøge at gøre en forskel for den klode, vi bor på. Hver måned blev vi stillet en ny udfordring i bæredygtighedens navn. Vi har levet på budget, levet efter de 7 nye kostråd, spist vores kompost, givet næste kærlighed videre til lokalmiljøet. Vi har forsøgt at finde kærligheden til det kødfri, og så har vi slukket vores skærme i forsøget på at finde mere mærkbarhed. Og deltagerne, som jo favner alt fra unge studerende til hjemmegående mødre, har valgt at invitere dig ind i deres hjem. Og de lod dig følge deres proces fuldstændig uden omsvøb i alle deres op- og nedture. Og det har ikke altid været en dans på roser. For hvordan finder man kærligheden til det kødfri, når man elsker bøffer, og børnene kun vil spise bolognese? Og er vi overhovedet i stand til at tæmme vores indre vanedyr og implementere nye rutiner i en travl og hektisk hverdag? Der var storslåede sejre, såvel som nederlag, og nogle få af deltagere valgte faktisk undervejs at forlade eksperimentet i erkendelsen af, at det var svært at ændre på sine vaner, når man har en travl og hektisk hverdag, og bare skal få enderne til at mødes. Men nu står vi altså her ved udgangen af eksperimentet, og jeg og de 8 deltagere, som er tilbage, står med en følelse af, at vi er lykkedes med lige præcis det. Og jeg siger ikke, at vi har fundet den hellige gral, men jeg tror og håber på, at vi hver især har knækket koden til, hvordan vi kan gøre små forskelle, som ikke alene gavner den klode, vi bor på, men også os selv i vores egen hverdag. Lad os lige få hilst på eksperimentets øvrige deltagere. Hallo. Hej. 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 Selvom det har været en lang, sej kamp at nå i mål med de forskellige udfordringer og med det her eksperiment, så var deltagerne altså alligevel lidt ærgerlige over, at vi allerede er nået vejs ende. Ej, jeg synes, det er så nederen. Jeg vil hellere end gerne have fortsat et år mere, eller to. Jamen, jeg er meget enig i det, Joachim siger. Jeg synes, det er lidt vemodigt egentlig. Jeg synes, det har været lidt hyggeligt. Og en af grundene til, at jeg meldte mig i sin tid, det var også det her med at få den her følelse af lidt fællesskabsfølelse på en anden måde, som man har været lidt udelukket fra nu i forbindelse med corona og alt det andet gøjl, der sådan finder sted lige nu. Så jeg synes, det er lidt ærgerligt egentlig. Men hvad var deltagernes forventninger i det hele taget, da de valgte at tilmelde sig eksperimentet? Lad os lige prøve at snuppe et genhør med nogle af deres ansøgningsvideoer. Jeg vil da helt vildt gerne se, om jeg kan gøre et eller andet for at ændre med nogle vaner og gøre op med nogle mønstre, hvis det er til en anderledes bedrehed. Hvem gider ikke det? Så count me in. Lige nu vil jeg sige, at jeg lever meget af junk food og sådan nogle færdigretter og alt sådan noget. Ikke? Og det vil jeg da selvfølgelig gerne prøve at se, om det kan blive lidt bedre. Måske skal jeg tænke lidt mere over, hvad for nogle varer det egentlig er, jeg køber. Jeg skal helt klart være med i jeres udfordring, fordi jeg bare elsker udfordringer. Og lære en hel masse om mig selv, og lære om andre, og måske kan forandre noget ved mig selv og andre. Jeg har brug for noget til at hjælpe mig med at få udryddet alle de dårlige vaner, jeg har fået skabt, imens jeg har gået herhjemme og lavet børn og passet børn. Jeg har brug for at skabe nogle bedre alternativer end det, jeg har fået proppet ind i mig selv og rundt om mig selv det sidste lange stykke tid. Her til sidst hørte du Karoline Skårup, vores racerdronning fra Frederiksværk, som i den grad har gennemgået en udvikling, siden hun sendte os den her video for et år tilbage. Når jeg hører det her lydklip, så kan jeg godt huske præcis, hvordan jeg havde det, da jeg stod i mit køkken og min stue med de her børn, og følte mig lidt låst i det her med at have rigtig mange små børn. Og jeg føler slet ikke, at jeg er der mere. Jeg har helt klart nogle
andre dårlige vaner. men jeg føler, at det her eksperiment har været rigtig, rigtig godt til at hjælpe mig ud af den position, jeg var kommet ind i. Jeg har fået udfordret mig selv på rigtig mange områder til at skubbe mig selv meget længere, end jeg tror, jeg ville have gjort, hvis ikke jeg havde været med. Så på mange måder er både mine børn vokset rigtig meget på den her tid, men det er jeg dele med os. Ja, det er faktisk lidt vildt at tænke på, at det kun var i februar måned, at jeg stod der med de der små skiderikker. Føler du så, at de forventninger, du havde til eksperimentet, de er blevet indfriet? Jeg ved fandme ikke rigtigt, hvad jeg forventede, fordi det var sådan en crazy indskydelse en dag, da jeg hørte det her reklamespot. Så tænkte jeg, det der, det skal jeg fandme være med i, det er jeg klar på. Bum, jeg har lige overskud her, det her sekund. Og jeg lavede hurtigt den der video og sendte afsted og tænkte, yes, så de vælger alligevel aldrig mig. Og så alligevel så kunne jeg godt mærke, det gik, det ville jeg gerne, og sådan noget. Og jeg gik og sagde til mand, jeg kommer jo ikke med. Så jeg tror bare, jeg egentlig altid forventede, at jeg ikke ville være med. Så det har jo overgået på fuld skrue alle forventninger. Joachim Skak, vores unge deltager fra Vesterbro, har i den grad også opnået en hel del, siden vi startede eksperimentet. Han er blevet student, flyttet hjemmefra, har skåret ned på sit junkfood-forbrug. Men ud over det, så var der også en helt særlig ting, som eksperimentet har forandret for Joachims vedkommende. Ja, og så tror jeg også bare, at jeg tænkte ikke så meget på klimaet og alt sådan noget førhen. Men det er som om, det her eksperiment har været med til at få mig til at tænke lidt mere over, hvad det er, jeg køber, og hvordan det er, jeg spiser, og alle sådan nogle ting. Altså, jeg har fået en hel masse ting med videre i forhold til, hvordan jeg så på klimaet dengang. Også Mikkel fra Struer, vores farmede faglighed, og Anne Kronborg fra Bjart kunne ikke genkende til den her lille bevidsthed. Jamen helt sikkert. Efter det her projekt her, eller ja, der synes jeg godt nok, at jeg begyndt at tænke mere over det i min hverdag, også på min arbejdsplads. Altså, jeg synes godt nok, at man begynder at lægge mærke til mere, hvor meget plastik vi egentlig bruger, og har fået skiftet lidt ud med noget genanvendige ting og sådan noget. Så altså, jo, jeg synes godt nok, at det har givet noget, det her. Ja. Anne Kronborg, er du gået hen og blevet en klimatosse efter 2021-eksperimentet? Det tror jeg sgu ærligt, jeg kommer til at kalde mig selv. Det må nok være ærligt indrømme. Men når alt så kommer, så kan jeg sagtens tilslutte mig det, der i grunden bliver sagt, fordi altså, jeg kan godt se det også i de små, at altså, i det store hele, der kan jeg godt se, at jeg handler anderledes dels. Jeg er meget mere bevidst om, hvad jeg køber, at jeg ikke køber mere, end det, jeg skal bruge, og i den dur der, jeg sørger, at vores affaldsudsmid, det ser i hvert fald noget reduceret ud, end da vi startede projektet her. Klimatosset, det bliver nok ikke, men jeg vil gerne være med til at gøre noget. Vores formål med det her eksperiment har aldrig været at sidde tilbage med løftede pegefinger og en masse frelste budskaber. Det vigtigste for os har lige præcis været det her med at få skabt en bevidsthed om bæredygtighed. Og i stedet for at ændre hele sin livsstil over natten, så handler det mere om at foretage nogle små ændringer på lige præcis de områder, hvor det giver mening for en selv og for den enkeltes hverdag. Her hører du Christina Rivers fra Ørestad, hjemmegående mor til lille Eddie, og som står bag podcasten fuld af fordomme. Og der er måske endda også mange fordomme forbundet med det at leve bæredygtigt. Klima er ikke kun lad være med at flyve eller lad være med at tage bilen i dag, men det ligger i så meget andet forskelligt. Og det tror jeg, at har været meget sådan sundt for mig egentlig lige at tænke sådan, gud, jeg kan jo egentlig godt gøre noget. Fordi det er tit, man tænker sådan, jeg kan jo ikke lade være med at flyve, for vi skal jo til et eller andet, ikke? Eller vi skal så langt, så jeg er nødt til at tage bilen, så skidt pyt med klimaet. Men der er jo rigtig, rigtig mange steder, man faktisk kan sætte ind, uden det sådan er invaderende for ens hverdag, synes jeg. Og for Maria Skovby fra Korsør, handicaphjælper og mor til Mingus, så var det i den grad også lige præcis det, der motiverede hende. Christina sagde, at det måske blev det bare sådan lidt for meget, det der man skulle, så kan man ikke flyve, og så skal man lade være med at køre bil, og så, altså sådan nogle lidt store ting, som, hvor det bliver svært at ligesom overholde, i hvert fald nogle af tingene, ikke? Men at finde de der sådan lidt mere hverdagsting, som man kunne justere ind på, så det blev sådan mere håndgribeligt for en. Så det vil jeg i hvert fald også sådan undersøge selv lidt mere og sætte mig lidt ind i sådan nogle hverdagsting. Da jeg startede projektet her, så var jeg på ingen måde lige så miljøbevidst, som jeg er nu. Jeg var helt med på, at der skulle noget handling til, men jeg synes også, det var svært at finde ud af, hvor jeg skulle starte, og hvordan jeg kunne gøre en forskel i en hektisk hverdag.
Vores deltager Karoline havde også nok at se til, da hun med 3 børn under 2 år valgte at tilmelde sig eksperimentet her. I løbet af året er der rigtig mange af mine venner, der har sagt, jamen Karoline, du har det rigtig hårdt, du har rigtig mange små børn, har du overhovedet tid og overskud til det her? Og for mig har det faktisk været sådan en befrielse at kunne sige, jeg har det her, det skal jeg, det er mig, og de der børn derhjemme, det er noget andet. Selvfølgelig er de en del af alt det her, og man skal have det hele til at koge sammen og sådan noget, men det har været fedt at have for mig selv. Hvor at de fleste, der sådan har spurgt mig, de har tænkt, åh nej, det må da være kæmpe hårdt. Og jeg tænker bare, hvad skal jeg nu gøre? Hvad skal jeg nu gøre til mig? Hvad skal jeg gå op i andet end at være mor? Ja, det er faktisk sjovt, du siger det, fordi det er noget af det, jeg kan huske allerbedst fra den video, du sendte ind til os, at du siger på et tidspunkt, i forbindelse med, at du har været hjemmegående og passet børn osv. i mange år. Du siger, at jeg har brug for noget, der kan. Men du holder en meget lang pause. Du startede faktisk med at sige, at jeg har brug for noget. Og jeg kunne bare sådan mærke, at det var i virkeligheden det, du havde brug for. Det var ikke nødvendigvis det her med at ændre noget i vaner. Det var ikke bare sådan, du havde brug for noget. Et eller andet at gå op i. Et eller andet, der bare kunne være dit. Ja, og det har det været. Og et eller andet sted, det går lige op for mig nu. Hvad skal jeg overhovedet gøre, når vi på den anden side af det her? Ja, ja. Søg igen. Til næste år. Lav et nyt navn. Du kalder dig bare noget andet. Ja, 2022-eksperimentet. 2022-eksperimentet. Det er smukt. Prøv at høre, jeg synes da egentlig bare, at vi kan lave et hashtag, der hedder 2022-eksperimentet, og så bare fortsætte med vores egne små finurlige indslag til det. Altså, jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at lade det slippe. Jeg har ikke tænkt mig at sige, at det var det, og det er et lukket kapitel. Jeg håber selvfølgelig på, at det kommer til at fortsætte. Også de næste mange, mange år. Altså de her ændringer, som vi fortsat gør, fordi vi er jo ikke noget mål. Jeg føler jo slet ikke, vi er noget mål overhovedet. Jeg føler hele tiden, der kan finpusses, der kan hele tiden bygges på og justeres en lille smule. Hvad tænker I om det? Altså jeg har jo fundet denne her, eller det er løgn, fordi hun har fundet mig, men pensionistlivet på Instagram, jeg mener hun hedder pensionistlivet. Ja! Mega cool dame, der jo bare hopper med på de her eksperimenter og laver sine egne små guldkorn og researcher og sådan noget. Og hende har jeg ikke tænkt mig at kaste ud til højre, for jeg synes faktisk, at hun er mega interessant at følge og have med på sidelinjen. Også måske lidt som en lille reminder om, der er nogle andre, der gør det her ude på grund af, at vi har gjort noget. Så det nytter ikke noget, at vi begynder at stoppe med at gøre noget. Jeg har godt set, at der er en, der er gået ned ombord og selv har givet sig i kast med nogle af vores challenges. Det synes jeg er så fedt. Mega cool. Der er vist ingen tvivl om, at den sværeste challenge for Mikkel fra Struer var den her, hvor vi skulle finde kærligheden til det kødfri. Det lykkedes ham ikke rigtigt at finde den kærlighed, men til gengæld så fandt han kærligheden til noget helt andet. De lokale råvarer, det synes jeg er spændende, efter vi har stiftet bekendtskab med det. Så det synes jeg faktisk, vi gør ret meget i. Har du ønsket dig et får julegave? Ikke endnu. Høns måske? Det har jeg faktisk også. Jeg har været ude og undersøge det. Der er i hvert fald 5 lige ude i mit område, der har. Og så den ene dag var der faktisk på sådan en gratis side, sådan et hønsehus, ret stort hønsehus, man kunne hente. Havde jeg lige haft muligheden for lige at køre ud og hente det, så havde jeg hentet det, og så havde jeg købt høns. Men det skal være nemt, før det starter. Ja, det er vores channels. Ja, det er. At vi skal have et. Ja, det er jeres næste challenge. 2022-eksperimentet. Nu får jeg en hønsegård. Lige pludselig, så står der en eller anden mand med et hønsebur og en kasse høns ude i vores indkørsel. Men så hedder det, hvem holder længst, eller hvem har flest høns til nytår, eller hvem, et eller andet. Hvem holder flest i liv? Og hvad er så de bedste råd, som jeg og de øvrige deltagere kan give med dig videre her fra eksperimentet? Jamen, fordi jeg ved det godt, og jeg har tænkt rigtig meget over det faktisk, for jeg vidste godt, at vi ville blive spurgt om det her dumme spørgsmål. Ja. Stræber. Du har gjort dit hjemmearbejde. Jeg har været rigtig mange timer i fly, for eksempel. Okay. Ja. Jeg har lyst til at slå mig selv i hovedet og skære min lille tår af, men mit gode råd kommer til at være, lav en madplan. Jeg har hadet det hele mit liv. Jeg har prøvet, jeg ved ikke hvor mange gange, at komme i gang. Det her eksperiment har gjort et eller andet. Jeg laver madplan. Jeg kan ikke finde ud af mit liv, hvis jeg ikke har en madplan. Og det er så mega nice at lave den der madplan. Handle. Nu bruger jeg Rema. Og de har den der app, hvor man bare kan taste alting ind. Så behøver jeg ikke engang at handle selv. Jeg kan sende manden over at handle, fordi der står lige præcis det, han skal købe. Og så bare vide hver dag, hvad det er, du skal have at spise.
Ja, så kan vi jo hente noget rugbrød lige en gang imellem. Men hold kæft, hvor er vores liv blevet nemmere. Jeg har også bandet og svoglet over, for jeg synes heller ikke, det var fedt. Og jeg synes heller ikke, det er sjovt at lave den madplan. Det er topnederen at sidde der hver søndag aften. Det er sådan en ugentlig hovedpine, man skal virkelig tage sig sammen. Også fordi jeg laver den omvendt, så jeg kigger først, hvad det er for nogle ingredienser, jeg har. Og så laver en madplan ud fra det, jeg allerede har. Igen en learning fra 2021 eksperimentet. Og det tager bare tid. Men det er tid, som der i hvert fald er godt investeret i forhold til alle de andre dage i ugen. Det, jeg synes, der er lidt vildt, at jeg på en eller anden måde har taget med videre, det er, at jeg har altid noget siden i baghovedet, som siger sådan, nu skal jeg lige huske det her. Det kan jeg faktisk godt huske. Det har vi haft der med 2021 eksperimentet. Så sådan, jeg føler på en eller anden måde, at jeg har været i skole. Og så sådan, det er lektier, jeg har lært, som jeg så tager med videre. Så på en eller anden måde, bare det der med at altid at have noget i baghovedet, det er sådan nok det, jeg tager med videre. Og det vigtigste, det er nok, at det var små ting, man kunne gøre for at, ligesom, at lave nogle ændringer. Altså, at det var slet ikke så overskueligt. Der, hvis man ikke kan undgå at købe noget med plastik, så bruge bøtterne fra creme fraisen, eller altså, sådan nogle ting. Jamen altså bare lade genanvendelse af alt vores plastik. Hold op, hvor har vi? Altså, ja, det har vi godt nok. Jeg tænker godt nok, at vi fik en udfordring. Det bliver svært det her, men efterfølgende, der gør man det jo bare nu. Altså, du tænker ikke engang over det mere. Men og alligevel, det der med at gøre det i bare en uge eller to uger, det kan alle overleve. Det kan alle gøre. Jamen, der er nogle kødelskere, der vil sige, nix. Kød til hver måltid. Jeg tror, det, Mikkel sidder og protesterer. Det smitter alligevel en lille smule af. Og selvom at jeg er næsten sikker på, Christina, at det der med at skærmen og det ene og det andet, der sidder jo et eller andet minimalt lys inde i baghovedet, som tænker, der var også noget med den der skærm. Jamen, jeg får bare dårlig samvittighed nu, når jeg gør det. Nu er jeg igen sådan, det var faktisk unødvendigt, de der 5 minutter lige der. Du kunne også bare i stedet for, når du ventede på metroen, bare kigge op. Men det er fordi, alle andre kigger i deres telefon, så er jeg sådan... Om det lykkes Mikkel at finde kærligheden til det kødfri i 2022, om Christina Rivers får lagt telefonen fra sig, det ved vi ikke. Men du er i hvert fald velkommen til at følge jeg og de øvrige deltagere på de sociale medier. Du kan finde vores profiler under hashtagget 2021eksperimentet. Og jeg er sikker på, at vi fortsat vil eksperimentere i 2022. Måske får du lyst til at hoppe med på bølgen undervejs. I så fald, så kan jeg kun anbefale dig at gå bagkataloget igennem, hvor vi kommer med en masse gode lavpraktiske tips og tricks til de enkelte udfordringer. Og med det vil jeg bare gerne takke de mest fantastiske deltagere for deres indsats i 2021-eksperimentet, og ikke mindst Rema 1000, som jo turde tage chancen med en lidt anderledes podcast, og som heller aldrig er bange for at tage meget mere social ansvar på sig og stille skarp på miljø og klima. Og tak til dig, som har lyttet med undervejs. Jeg ønsker dig mega meget held og lykke med at handle med kloden i kurven. Jeg hedder Otel. Den her podcast, den er klippet af Martin Birgit Schmidt. Sofie Carlsen er vores projektleder. Lyden er leveret af Rasmus Svinger. Rigtig godt nytår til dig.